Du kan med din DoMyDay-telefon nemt tilføje nye kontakter. Dette gør du ved at logge ind på din konto, hvor du herefter vælger at oprette en ny kontakt. Her udfylder du simpel information som navn og hvilken relation personen har til brugeren. Når du herefter har tilføjet et telefonnummer, går du ind og gør den synlig på listen, hvor du derefter gemmer kontakten. Personen er nu gemt og oprettet og kan nemt findes under din startskærm, hvis du fx skal sende en besked til personen. Ligeledes kan du nemt finde dem under telefon, hvis der skulle være et behov for at ringe dem op.